Er den nye Porsche Taycan. Og I må have mig undskyld, jeg ved godt, jeg lyder som om, jeg har været ude og siddet på et brunt værtshus hele natten. Det har jeg desværre ikke. Jeg har bare snuden for helvede. Alligevel er jeg taget til Sverige for at teste den, fordi den her bil er i min optik tæt på at være bilåret 2019's aller vigtigste bil. Både fordi det er en Porsche, jeg elsker Porsche, og så fordi det er en elbil. Det er der øjensynligt en hel masse mennesker derude, der elsker helt vildt meget. Så de to, det er 2 plus 2 giver 5. Og så er det også spændende, fordi at det er en bil, vi har ventet rigtig meget på. Og så fordi Porsche er et mærke, som bare har lavet nogle legendariske biler. Og når de er klar til at lave elbiler, så løfter man lige brynene en ekstra gang. Og jeg skal lige love jer for, at de er kommet hurtigt fra start. Og apropos hurtigt, nu kører vi den lige op i Sport Plus, fordi det er ligesom der, det snærer, ikke? Den her bil, den er altså rocker hurtigt. Og derover holder der noget, der forhåbentlig bare er en håndværker, der er ved at... Altså, det er nærligt, hvis det svenske politi kørte i Caddy. Ja, det er den lokale murmester. Nej, den er vildt hurtig. Nu sidder jeg oven og køber den mindste udgave, der er her ved markedsstart. Det er Taycan Turbo, og det skal vi lige have en snak om. Fordi jeg ved godt, jeg allerede har sagt det en gang i den video, jeg lavede noget fra Frankfurt, hvor at jeg ligesom præsenterede bilen første gang. Men man kan ikke kalde en elbil turbo, for den har ikke nogen motor, og når den ikke har nogen motor, så har den ikke nogen turbo forbrændingsmotor, så kan den ikke have en turbo, og når den ikke har nogen turbo, så kan den ikke have turbo. Jeg bliver fuldstændig ophidset af det, så med det ud af systemet, så turbo er det næsthøjeste udstyrsniveau, hvor det højeste udstyrsniveau er Turbo S. De har begge to udgangspunktet 625 hestekræfter, men i overboost-funktionen, der yder den her turbo 680, og Turbo S'eren, som jeg kørte i formiddags, yder 761 hestekræfter. Momenttallene er lidt over 800 og lidt over 1000 Nm. De her biler, de har vanvittigt meget power, og de har dem helt nede fra, altså, fra du starter. Så når du laver sådan en accelerationsøvelse, så bliver man bare hjernet tilbage i stolen her i formiddags, da min gode kollega, som nu sidder på passageret, han kørte bilen, så lavede han en lidt spontan acceleration, som jeg ikke lige var helt klar på. Og der fik jeg da det, der ligner et piskesmæld. Jeg fik nok ikke piskesmæld. Men undskyld til alle jer, der sad der med piskesmæld. Det er ikke, fordi jeg ikke kunne grine med jeres piskesmæld. Det var bare en fortalelse. Så i disse krænkelsesparte tider, så skal man passe på, hvad man siger. Nej, men det var en vanvittig oplevelse. Nu prøver vi lige for sjov, for nu kommer vi ud af den her lille svenske landsby. Og se, hvad der sker, når jeg holder helt stille her. Der er ikke nogen biler bag mig. Som man jo ofte gør. Man holder et lyskryds, hvis den her holder ind i en 911. Man hilser, fordi at han også har en Porsche. Og når så lyset bliver gul, så gør man sådan her. Og så får jeg den oplevelse, som mine børn definerer ved en lidt kildrende i dollaren. Og det kan I sig selv decifrere ude på den side af skærmen, hvad det betyder. Men det er for vanvittigt, og den er bare, det kilder i maven, og det er bare en fest. Nu er der jo andre elbiler derude, der er uhyre festlige, når man sådan lige sparker dem afsted i en lige linje. Men for den kan være en Porsche, for den kan lykkes som en Porsche, så bliver den også nødt til at være underholdende. Og nu kører vi ned ad en lille vej her, og det ser ud som om, den er bygget til at teste den som... Og lad lige mærke til den der lydændring. Den er nemlig to gear. Der er ikke så mange elbiler, der har to gear. Den her bil har to gear. Så det var faktisk et gearskift, vi der hørte. Det er ikke så typisk. Men den ligger altså også rigtig hederligt på vejen. Fordi det er lidt en underlig selvmodsigelse. Elbiler er jo faktisk set kommet til verden for at redde verden. Fra forurening og deslige, og sportsvognen har i deres raison d'être, det er ikke at redde verden as such. Det er bare at levere max underholdning. Men den her bil, den formår et eller andet sted, synes jeg, at kombinere begge delene. Den er både hørt igen, gearskiftet, og det er kun, når den står i Sport Plus. Der står nogle svenske børn og gjorde sådan her. Og når man er i Sverige, så ved man ikke, om de suger på en, over man kører hurtigt. Hvis det havde været i Danmark, så vidste det, at det var skolebørn, der synes, det var vildt fedt, man kørte hurtigt. Nå, nej, men Sport Plus, der er den der lyd, og så når man kører over i normaler, så er den bare lige så støjsvag som en almindelig bil. Og ja, den er hurtig, ja, den er en sportsvogn. Jeg synes faktisk, den lykkedes rigtig fornuftigt med det. Jeg tror måske, at
Turbo S'eren, som har medstyrende bagaksel, den føles en lille bit smule lettere på de her små veje, end den her, der ikke har medstyrende bagaksel. Så det vil jeg nok vælge at sætte flueben ud for, hvis jeg valgte en turbo. Fordi det gør altså lidt en forskel i køreoplevelsen. Men at den er hurtig, og at den ligger godt på vejen, det overrasker mig egentlig ikke vanvittigt meget. For jeg kan ikke huske sidste gang, jeg har kørt i en Porsche, som ikke var både hurtig og havde forrygende vejgreb. Men det, der overrasker mig, det er, hvor smooth, der må være et bedre dansk ord for smooth, hvor flydende, hvor behagelig, hvor komfortabel den i virkeligheden er. For den her vej, den er ikke babynumseglat asfalteret, men den her luftundervogn, den æder bare ujævnhederne fuldstændig, ja, næsten umærksomt. Og det, der er en af udfordringerne ved elbiler, er, at de generelt set er virkelig tunge. Den her bil, den er heller ikke let, den vejer over 2,2 tons. Og tunge biler, de har en tendens med, hvis de skal være lidt sportslige, også på de meget, meget hårde affjedringen. Jeg synes ikke, den her er specielt hård i affjedringen. Jeg synes faktisk, den er lige så komfortabel som en Panamera. Og det er lidt en præstation. Så, den er altså hurtig, den er underholdende, den er komfortabel. Det er som om lidt, den kan det hele. Så er der nogle elbils ting ved den, som vi også lige skal omkring. For det første er der bilens rækkevidde. Turboen kan køre op til 450 på en opladning, og Turbo S'eren kan køre op til 412 km. På en opladning. Batteriet er på omkring 94 kWh, og i den virkelige verden vil jeg sige, at turboen her kører måske 380 km på en opladning, og Turbo S'eren kører 350 km på en opladning. Er det meget? Er det ikke meget? Det, der så faktisk skal være mere interessant end rækkevidden, det er den hastighed, hvor bilerne kan lade, og der er Taycan altså lige nu den fremmeligste elbil, hvad det angår. Den kan lade med op til 270 kilowatt. Det vil sige, at sætter man den til at lade, så tager det ikke meget mere end 20-25 og en halv times tid, så har du den faktisk fuldt opladet. På en Ionity hurtig lader, det er dem, der kan lade med op til 350 kilowatt, men den slags biler er der ikke lige på markedet endnu. Så den her bil lader rigtig hurtigt, så når vi taler om, hvor hurtigt du kan hælde kilometer tilbage på bilen, så hvis du kører hen til sådan en hurtig lader der, så går det altså forbløffende stærkt med at få hældt kilometer på igen. Jeg ved ikke, om I kender begrebet en Tesla-burger, men det er det, som Tesla-ejerne spiser, mens de lader deres biler på Tesla-ladestationerne. Fordi Tesla-ladestationerne altid ligger i nærheden af en McDonald's og Burger King. Og nu er jeg ved at lade den her Porsche Taycan. Og mens bilerne lader, så har Porsche arrangeret en Airstream trillende burgerbar. Så nu behøver det ikke længere være en Tesla-burger. Nu kan det også være en Porsche-ladet burger. Rækkevidden måske ikke at være helt så afgørende. Når du er over 300 km, så er du over, hvad folk normalt gør og bruger på en dag. Så jeg synes egentlig, at de mål på den reelle rækkevidde havde det været fedt, hvis den kunne reelt set køre 430-50. Ja, det havde det. Men så var den også bare blevet endnu tungere, og det er man ikke interesseret i. Den har en fin vægt nu, hvor den formår at skjule det rigtigt, kamuflere vægten rigtig fint, og så har den faktisk lavere tyngdepunkt end en 911, og det er også forbløffende. Interiøret her, det er meget digitalt, digitalt, digitalt. Der er skærme over det hele. Du kan så galt tilkøbe en ekstra skærm over der, hvor handskerummet sidder i almindelige biler. Så hele fra ene køledyse til den anden derovre er skærme hele vejen. Her skærm, skærm, skærm. Alt tryk føles som. Den eneste rigtige knap, der sidder i kabinen, det er katastrofeblinket, og så de to knapper heroppe til lyskontakten. Bagsædepladsen er imponerende. Når jeg sætter mig bag ved mig selv, så har jeg faktisk rigtig god plads. Det er måske ikke helt Panamera-plads, men det er tæt på, så det er en reel 4-personers bil, hvor der er reelt plads til 4 voksne. Bagagerummet, det er fint. Det er ikke overdrevet højt, men til gengæld meget dybt. Så hvis du lige genopfrisker dine Tetris-skills fra 90'erne, så kan du godt pakke relativt meget bagage dernede i. Til at starte med, prisen starter ved 1,7 millioner for Turboen og 2,2 for Turbo S. Det er rimelig mange penge, men det er så også 2020-priser, fordi leveringerne først er i 2020, så det er med det lidt højere afgift på elbiler. Porsche siger dog, der kommer et par mindre udgaver, og hvis vi satser på, at de holder fast i deres navngivningslogik, som de jo så har insisteret med deres forpulede turbonavn, som er så hjernedød, at jeg næsten ikke kan sætte ord på det. Jeg bliver ophidset hver gang, nu skal jeg nok være. Så kommer der formodentlig en Carrera og en Carrera S. Lidt mindre power, måske også lidt mindre batteri, måske i virkeligheden basisudgaven kun for bagstræk, men baseret på erfaringerne fra Tesla Model 3, hvor jeg både har prøvet den fjolstræk og bagstræk, så gør det ikke den store forskel. Og selvom det er sjovt at køre fra 0 til 100 på 2,8 sekunder i Turbo S'eren, eller 3,2 i denne her, og det er næsten sort for øjnene, så vil jeg sige,
altså 0-100 tid på 4,5 sekunder, det er altså heller ikke dumt. Og det er lige ved at tro, de kan lykkes med alene ved bagstræk. Så slå koldt vand i blodet. Der kommer udgaver, hvor priserne kommer ned i nærheden af 1,2 millioner, og måske helt omkring 1 million på den basis, når den gang man ser. Så umiddelbart, igen, undskyld versus stemmen, umiddelbart er allround imponeret over alt andet end navnet, fordi det er så fucking lidt.